اللي يخاف من مرت أبيكم خليكم يوقف. كلهم وقفوا ما عدا واحد. كان يقول له أنت مبين عليك ما تخاف. قال له لا والله شيخنا بس كل ما أتذكر بس بعد ما أحس بيه. Jeg kan huske dengang jeg skulle giftes, så sagde jeg til mine venner, at jeg skal giftes. Og så fik jeg 2 forskellige reaktioner. Nogle af mine venner sagde til mig, okay. Og de andre sagde til mig, tillykke. Men ved I hvad, vi er samlet her i dag for Ridas dag. Og jeg vil gerne give Rita nogle gode råd og tips, som jeg ikke fik dengang, og som jeg skulle lære på en hårde måde. Så hvis det her det er for meget for nogen af jer, så vil jeg sige til jer, tilgive mig, men det er altså sandheden. Så jeg har skrevet en liste med nogle ting, som Rita skal lære. Okay? Er I klar? Ja. Tillykke med fødselsdagen. Jeg tror, jeg har hentet den forkerte liste med. Okay, vi prøver alligevel. I dag er det din fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Jeg ønsker dig et langt og lykkeligt liv i 100 år. Sammen med din kone. Jeg tror, jeg kan redde den, okay? På sådan en dag som i dag, der kom du til verden. Og folk, de græd, og der var skrig og hyl. Så må ikke vi kan få det samme igen i dag. Og inshallah hvert år. For det, når det er din fødselsdag, skråstreg bryllupsdag, så er du her i gang med at blive forvandlet til en mand. Du bliver en mand, brødre. Og med det, der følger dig et større ansvar. Som mand, der har du flere og større ansvar. For eksempel, du skal tage skraldet. Du skal handle ind. Og så skal du sige ting, som du faktisk ikke mener. Ja, du er flot og smuk. Jeg kan aldrig finde på at tænke på en anden end dig. Jeg elsker din familie. Og så skal du også lære at holde kæft. Ja. Vil du være som mand, der skal du altså bære en tung byrde på din ryg. En sofa. Eller et garderobeskab. Nej, der. Nej, til venstre. Nej, okay, vi tager den tilbage igen. Du skal lære at være tålmodig, sådan er det. Man tror, det er den lykkeligste dag i sit liv. Det gør man. Men man bliver hurtigt skuffet. Okay? Det er ligesom, når man løber ned ad trapperne juledagen og glæder sig til at åbne gaverne under juletræet. Og så tænker man, jeg er muslim. Se, alle piger, når de var små, ikke? Deres drøm var den her dag, bryllupsdagen, den hvide kjole, deres prins, som kommer ridende på en hest. Og folk og blomster, det er deres drøm. Vi drenge, vi tænker ikke det samme. Jo, altså hvis vi tænker det samme med en anden dreng. Men, hvilken drøm har vi fået opfyldt, hva'? Hvilken nogen? Altså, du sidder derhjemme, og så bliver der scoret mål fra fjernsynet. Og så tænker du, yes, det var mig, der scorede det mål. Jeg scorede den. Og det er mig, der dunker den basketball. Og det er mig, der slår hole in one med golf. Og det er mig, der laver knockouts. Ja, jeg kunne gøre det. Ja, high five. Jeg vidste, jeg havde det inde i mig. Så kommer din kone ind og siger til dig, hvor snakker du med dig selv?
Det er fordi, jeg er deprimeret, okay? Så hvilke drømme har vi fået opfyldt? Men det er dejligt at se alle smukke folk. Kom her. Til sådan en fødselsdagsfest. Fordi det betyder noget, altså. Har du hørt om, at man færdiggør halvdelen af sin religion, når man bliver gift? Man færdiggør halvdelen af sin religion, når man bliver gift. Og det passer. For det først efter jeg blev gift, så begyndte jeg at tro på helvede. Men denne dag, den er speciel stadig. Og ved du hvad, Ridder? Hvor end du er nu, det er altså faktisk meget dejligt, når man er forelsket. Når du er forelsket, så ser I sport sammen. I elsker begge to actionfilm. I kan finde på at spise en burger klokken 2 om natten. Hun siger til dig, gå ud med dine venner. Nyd det. Når jeg er forelsket. Men det ændrer sig. Når du er gift, det ændrer sig. Det er ikke det samme mere. Der er forskel. لكن القصة مع الرجال دي مش ويا خطيبته فيقول لها تعرفين شنو الفرق بين الحب والزواج؟ كان تقول له شنو الفرق؟ كان يقول لها تشوفين هالنجوم اللي فوق بالسماء ايش قد حلوه وايش قد تطوي حلو والى اخره؟ هذا الحب. قالت له والزواج؟ كان يقول لها الزواج هذا بلوعه راح نوقع بيه واحنا قاعد نباع النجوم. Så der er forskel mellem at være forelsket og at være gift. Se, da jeg var ung, så blev jeg hurtigt ansvarsfuld. Og jeg blev hurtigt voksen. Jeg blev hurtigt en voksen mand, kan man sige. Og folk sagde til mig, Dan, du kan godt blive gift med 2. Jeg tænkte, ja. Det er da fedt. Jeg kan blive gift med 2, mand. Der er så meget i det jo. Folk vil blive jaloux, og du kan bruge det alle steder. Hvis du går ind et sted, og du bliver totalt sur, og vælter alt i supermarkedet, og folk spørger dig, hvorfor gør du det? Så siger du, jeg er gift med 2. Eller hvis selv politiet de bliver jaloux over dig. De stopper dig. Du kører bil, de stopper dig. Så kommer han over til vinduet. Jeg ruller ned. Må jeg se det kørekort? Hvorfor er det, fordi jeg er gift med 2? Nej, du kører på fortovet. Touché. Så det er faktisk fedt at blive gift med 2. Men ved du, hvad straffen er for bigami? Bigami, det er at være gift med 2. Ved du, hvad straffen er? 2 svigermødre. 2 svigermødre. Altså, forstå mig ret. Hvis Ridders svigermor er en engel, så er Ridder virkelig, virkelig heldig. Min svigermor, hun lever stadig. Den perfekte svigermor, det er den senile svigermor. Fordi når hun ankommer med taxa hjem til jer, så går du bare over til taxaen, åbner døren og siger til hende, tak for besøget, svigermor, kan du komme godt hjem? Lukker det. فالرجال كان يسأل مرته قال لها انت منو اكثر واحد من جهالك تحبينهم؟ كانت تقول له انا احبهم كلهم من اصغر واحد الى اكبر واحد من الانثى الى الذكر. كان يقول لها شلون؟ كان تقول له الله هيك خلق المرأة انه تقدر تحب جهالها كلهم مرة واحدة ونفس المستوى. كان الرجال يبتسم قال لها هسه تفتهمين شلون الرجال يقدر يتزوج 4. المهم يحتاج الرجال دم فصيلة بي بلس ضروري جدا بلا زحمة عليكم. Da jeg var nygift, så betød
min kone hele verden for mig. Hun betød hele verden for mig. Men siden da er jeg blevet bedre til geografi. Du skal ikke tro på alt, hvad folk fortæller dig, okay? Ved du, hvor end du er, du skal ikke tro på alt, hvad folk fortæller dig. Hvis folk fortæller dig, at din kone er din bedste ven, nej! Din kone er ikke din bedste ven. Forstå mig ret. Hun er din livspartner. Hun er mor til dine børn. Hun er din kærlighed. Men hun er ikke din bedste ven. Lad mig give dig et par eksempler. Du er ude at spise med din bedste ven. I er færdig med at spise. Din bedste ven, han rejser sig op hurtigt over til kassen for at betale for jer begge to. Det er din bedste ven. Du er ude at spise med din kone. Når I er færdig med at spise, hun siger til dig, efter du har betalt for maden, så skal vi snakke om de øreringe, du skal købe til mig. Det er din kone. Du er ude og gå med din bedste ven, og fra lang afstand, der spotter din ven en rigtig smuk kvinde. Hvad gør han? Bare, klom lidt, kig. Det er din bedste ven. Du er ude og gå med din kone. Hun siger en hvilken som helst kvinde. Hvad gør hun? Hun vender sig om mod dig og kigger dig i øjnene for at se, hvor du kigger hen. Har du købt det der ørering til mig? Se, når der er en slåskamp, så er din ven, han bakker ikke ud. Han kommer der, han slås sammen med dig. Og I ligger begge to bagefter nede på gulvet med blå øjne, næseblod. Og så støtter I jer selv op, og I fortsætter. Det er din bedste ven. Din kone, hun tør den der pande af for blod, og siger til jer, I må ikke rejse sammen. Det var hende, der stod. Men så din kone, hun er altså ikke din bedste ven. Lad være med at tro på det. Hun er din kone. Ja, det er dejligt, men hun er ikke din bedste ven. Okay? Og hvis folk siger til dig, hallo, når I bliver gift, lav børn. Nej! Lad være med at lave børn. Forstå mig ret. Det er dejligt at have børn. Men det er faktisk dejligere at have nattesøvn. Når du har børn, så kan du ikke sove om natten. Du bliver vækket op 10-11 gange om natten. Fordi du tænker, det der baby, det skal ikke blive kvalt, det skal ikke dø. Og så vågner du op, og du tager dig af det. Sådan er det. Og du udfordrer din krop, og du presser den psykisk og fysisk. Og det er noget typisk med, at du knækker den. Du knækker din krop. Men heldigvis børn, de vokser fra det problem. De vokser fra det der nattevækninger. Og jeg kan huske dengang, det skete, hvor jeg vågnede op klokken 2 om natten. Jeg plejer at vågne op der, fordi min søn han græder. Jeg hørte bare ikke nogen græde. Nogen gråd, og så hørte jeg heller ikke nogen skrige. Så tænkte jeg, nå, det er for sent alligevel, jeg lægger mig ned og sover. Så lad være med at lave børn. Lad være med at lave børn. Lav børn først, når du selv begynder at vågne op flere gange om natten, og selv skal få skiftet din ble. Og når I har børn sammen, så er det jeres børn. Der er ikke noget med, at det er mit barn, det er dit barn. Nej, det er jeres børn. Pas godt på det sammen. لكني قصة مال اثنين يتعاركون أهل يتعاركون بالمحكمة. فالأماية تقول للقاضي تقول له يا قاضي هاي الجهال طلعوا من عندي هذول الجهال. فالقاضي كان يباع عليها قال لها أوكي أنت شو تقول؟ كان يقول سيدي القاضي أنت إذا تحط فلوس بالماكينة تطلع لك نستلة، هاي النستلة ما تاكله مال الماكينة. Så du skal ikke tro på alt, hvad folk fortæller dig. Og du skal heller ikke tro på alt, hvad du læser. Stjernetegn. Lad være med at tro på det. Okay? Det har været på i lang tid. Og folk er påvirket af det, men ved du hvad? Stjernetegn det passer altså ikke.
Jeg kan huske en gang, jeg læste mit stjernetegn, der stod, at du vil finde dit livs kærlighed. Og jeg blev spændt. Jeg ventede i 4-5 timer. Der skete ikke noget. Så sagde jeg til min kone, gider du ikke lave noget mad til mig? Jeg er rigtig sulten. Og du skal heller ikke tro på det der stjerneskud. Hvis der kommer et stjerneskud, så tror folk på, at her kan du ønske noget, og så går det i opfyldelse. Jeg kan huske, at jeg gik en gang på stranden sammen med min kone. Og اسفين ترى للشباب لانه خطيه هم راح نحن تورطنا كله. احنا نريد نفيدهم غير لا تخافوا عليهم يدبرون. Så når du siger, jeg var ude at gå med min kone, og så vi stjerneskud, og så sagde min kone til mig, hvad har du ønsket dig? Og jeg fik et chok. Er du her stadigvæk? Du skal heller ikke tro på din kone, hvis hun siger til dig, mens hun er gravid, fortæl mig ærligt, er jeg flot, og er jeg smuk? Lad være med at tro på hende. Og hun siger til dig, at hun ikke bliver sur. Lad være med at tro på hende. Det går ikke. Køb dig en god sofa, som du kan sove i. Det er meget vigtigt. Koncentrer jer, tak. Det er meget vigtigt, de går ud over manden. Du ved hvad? Så bliver en mand. Haji, han er متزوج مقدم. Det er faktisk en sjov historie, og som skete i dag. Min søn, han sagde til mig, at jeg vil ikke til bryllup i dag. Så sagde jeg til ham, hvorfor? Så sagde han til mig, det er fordi, jeg kan ikke lide at se en prins kysse en prinsesse. Han er i den alder, hvor de synes, piger er rigtig klamme. Men det forsvinder jo. Det ved vi godt. Det vi ikke ved, det er, at det faktisk vender tilbage igen senere. Men han sagde til mig, at jeg vil ikke til bryllup, fordi jeg kan ikke lide at se en prins kysse en prinsesse. Og så sagde jeg til ham, jamen, hvad med mig og din mor? Så sagde han, mor er prinsesse, du er fed. Hvor kommer det fra? Er du klar over det her? Det kræver altså så meget inaktivitet for at producere det her. Det har taget mig så lang tid, mand. Ved du, når jeg stopper med at spise? Jeg stopper først med at spise, når jeg sveder. Det er meget vigtigt, det her. Ved du hvad, alt det der sixpack og muskler, det kan du pakke væk. Det er ikke det der inde nu. Det var so last year. Det her, det er inde nu. Der er så mange der efter mig. Så mange kvinder. De vil snakke med mig og så videre. Ved du hvad jeg siger til dem? De stopper mig alle steder. Ved du hvad jeg siger til dem? Jeg siger til dem, optaget. Men altså... ved I hvorfor gifte mænd er tungere? حجي إذا أحد يقشمركم يقول لكم الجسم المعضل وهاي حلو مو صحيح هذا مرغوب هذا أنا أقول لكم الصراحة يعني. Ved I hvorfor gifte mænd er tungere end single mænd? Single mænd, når de kommer hjem, så går det over til køleskabet, ser hvad der er, og så går det i seng. Gifte mænd, når de kommer hjem, de går over og ser hvad der er i sengen, og så går det over til køleskabet. I skal lige, jeg ved godt, at alle sammen bliver sultne og sådan noget, men det er altså, jeg har virkelig prøvet at samle. Jeg har virkelig prøvet at samle de bedste tricks, jeg kunne finde, som I, der ikke er gift, og jer, der er gift, I må bruge. Og især Rødder, han kan gøre gavn af de her 2 tricks, jeg har fundet til ham. 2 tricks. Den ene trick, den kalder jeg undvigelsesmanøvren. Og den går ud på, at du har slet ikke lavet noget derhjemme. Okay, du har slet ikke lavet noget derhjemme. Du har spist chips på sengen.
Du har ikke taget dine tallerkener. Dit tøj ligger alle steder derhjemme. Og du har ikke trukket efter dig på toilettet. Og din kone er ved at springe i luften. Og du vil gerne ud med dine venner til biografen. Hvad gør du? Her kommer undvigelsesmanøvren. Det man gør, det er, du siger til din kone, jeg vil gerne ud. Hun siger til dig, hvor skal du hen? Så siger du til hende, jeg skal ud og møde en søde pige. Hvor du kan se, hun er i gang med at eksplodere. Så skal du hurtigt sige til hende, nej, bare hurtigt, jeg skal ud med mine venner og se en film. Det hedder undvigelsesmanøvren. Den er god, men den er tidsbegrænset. Det betyder, at du skal virkelig passe på med ikke at overskride de 2 sekunder imellem de 2 ting, du siger. Jeg har mødt en sød pige. 1, 2. Nej, jeg skal bare ud med mine venner. Du skal ikke overskride det. Jeg kom til at gøre det en gang, fordi jeg skulle hoste. Og det gik galt. Hvor mine venner siger, at jeg var ikke sammen med dem den nat. Så den kan du godt bruge. Undvigelsesmanøvren. Og trick nummer 2. Nu skal vi afslutte, for at det ikke tager for lang tid. Trick nummer 2. Det hedder, hvordan du kan brænde hende indvendigt. Din kone, hun er rigtig god til at virkelig brænde dig indvendigt. Og de er så gode til at placere sådan en tikkende bombe i dit hjerne, uden at du ved det. Og så går du op og eksploderer. Og jeg ved godt, hvordan man kan vende det på hovedet igen. I kender det godt, når du snakker med din kone, og hun siger til dig, og du har forklaret hende alle mulige argumenter, og du har vist til hende alle mulige beviser, og alle mulige forskere har sagt det her, og du har bare ret i, hvad du siger. Men hun siger til dig, bare prøv det selv. Det brænder dig indvendigt. Men jeg ved, hvordan man kan få det til væggen. Her, hør godt efter, så er vi færdige snart. Du sidder inde i stuen. Du leger med din søn, biler. Så hører du din kone råbe fra køkkenet. Baha, Baha. Baha, Baha. Du leger videre. Baha, Baha. Din søn kigger på dig. Far? Ja? Hun kalder på dig. Hvem? Mor kalder på dig. Nå. Leger videre. Baha, Baha. Din søn kigger på dig. Far? Ja. Hun kalder på dig. Hvem? Mor kalder på dig. Nå. På den måde kan du virkelig brænde en indvendigt. Det er trick nummer 2. Brug den er rigtig god. Og det er ikke for sjovt det her, det er meget vigtigt. Nu skal jeg afslutte. Jeg har meget mere, men altså ved du hvad, hvis vi bliver ved med det her, så bliver han ikke gift, og det er ikke det, vi vil gøre, vel? Men ved du hvad? Altså, ved du hvad, det her, det livet går ud på det her. Det går ud på, at I skændes. Det går ud på, at I griner sammen. Det går ud på, at I græder sammen. Fordi det er det, der betyder noget. Uden det vil livet være rigtig kedeligt. Og så vil det være for sent. Det minder mig om en gang. فالرجال بس بالعربي عم تفتهموا رجال كبير بالعمر كان يقول لمرته شنو رايك نذكر ايام زمان وين كنا شباب وكنا نلتقي يم البقال بالزاويه واحكي لي كان اقرا لي الشعر والى اخره كان يقول له خوش فكره خلينا نسويها فنزل هو نزل وقف بالزاويه يم البقال ونظل ينتظر ساعه ساعتين 3 شو ماكو هاي رجع للبيت كان يفتح الباب كان يشوف مرته قاعد تبكي قال لها خير ايش صار؟ كان تقول له ابوي ما خلاني اطلع انا امس